Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag sidder vi inde på Rivals. Ja, så spil. Okay, jeg skal lige spille mod dem her. Nå, der er ikke nogen, der gider at spille sammen med mig. Typisk. Nej, ham der gider jeg ikke. Nå, ham der vil jeg gerne. Nå. Ikke? Nå. Bare jeg ikke taber på den her. Det er ikke meget. Ej, han har rykket den fra level. Hey. Nej. Nej, det der gider jeg ikke. Nå. Jeg kan ikke lige huske. Fik bare skrevet B12 i min jobhal. Ja, det gjorde han. Jeg skal lige finde et skin. Så... Okay, det er skin af fire. Det skal jeg. Nå. 2. Yup. Please, and share. Level. Nå. Fint, så. Jeg vil gerne vi mod lande. Assault rifle, energy pistols. I stedet for, jeg vil gerne lige være lidt og jump pad. Du misser simpelthen. Nå. Shit, ham der har en fed knife. Nej. Ham der han er rent høje sko. Han er insane. Okay, jeg gider ikke det her mere. Så nu er jeg bare ligeglad der. Okay, nu er det ham der er vores knife. Så det prøver du simpelthen. Nej, min teammate er lort. Okay, vi må bare lukke ind. Så. Det jeg plejer altid at virke på.
Når jeg skal logge ind, så plejer det der. Ja, bevar det, jeg sagde. Så. Hvad fuck laver min teammate? Skal jeg vinde? Det skal jeg vist. For jeg er bedre end ham, så... Nej, det er kun ham. Nej. Hvad skal den? Wow. Han tryharder ham der. Ja, jeg ved godt, jeg er kedelig. Sådan. Nå, jeg tror, det var alt for den her video. Vi ses næste gang. Hej!